Her på stedet er der nok mere kunstnere, der optræder. Du er mere folkets mand, ikke? Og så til et nyt navn i dansk top sammenhæng, John Mogensen. Der er noget galt i Danmark, Dybbøl Mølle maler helt af helvede. Nej, er denne vi skal? Far, drengen er i orden. Far, far, de spiller din sang i radioen. Læser vi med andres mening, selvom det er dem, der står for skolen. John, stop! Alt skal fandme være så sideperfekt. Ja, selvfølgelig skal det være perfekt. Der er fuldstændig en sådan. Alle er. Alle. Det skal nok gå. Du klarer den. Det gør du altid. Så længe jeg lever. Jeg drømte, du gik fra mig. Så længe mit hjerte slår. Hvis jeg skal være ærlig, John, så tror jeg sgu aldrig, du bliver tilfreds. Så længe vil jeg elske dig. Til dig, skat! Du hader at stå på en scene, alligevel tager du altid af sted. Hvad fanden sker der? Kom så! Jeg kommer kun hjem, hvis jeg siger, at jeg elsker jer. Hvis jeg siger, at jeg elsker dig, du elsker dig. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår. Pianist! Hygge-pianist! Pikke-hyrenist! John! Jeg er kraftedeme John Mogensen!